Så alle sammen, i dag spiller vi inde på Strandet, som I kan se, når I nok lader mærke til. Vi har 54.000, og vi har meldt dem igen. Det er mig igen. Vi har begge to 50.000, så vi skal rank op nu. Og måske har I lagt mærke til, at jeg har fået et skin. Og jeg er fucking lækker. Men jeg tænker, at vi går ud og ser bare flæk indtil vi dør. Bare gå ud og flæk folk. Bare en masse PvP. Kom, vi går bare ud og flækker indtil vi dør, så ranker vi op, når vi dør. Og jeg håber ikke, at Maltes lyd er for høj, så man ikke kan høre min. Det må I lige skrive. Så må I lige skrive i kommentaren, om det er for højt. Malte, vi går i vandmarkedet, der er altid nogen. Vi kunne bare gå hernede, så flækker vi lige nogen. Er der noget, I ved noget om, eller hvad? Jeg har et ildspektør, jeg er ikke bange for at bruge det. Der kommer til at sætte... pirathjelm. Den vil jeg gerne bruge, jeg dør. Du dør. Nej, jeg har pirathjelm. Her, du må få den der hjelm. Okay, jeg har et ekstra stenpiratsværd til dig. Jeg har... Han har 6 brød. Sælge det. Okay, vi begge to er sådan næsten fuld pirat, så lad os bare masse PvP. Ja, bare prøv, vi opsøger PvP, vi skal ikke stå dernede, vi opsøger det. Ja. Hvor er der masser af PvP henne? Jeg tror bare, jeg er den første, der dør. Jeg har et skud med min bue. Ja, og den har kun flamme. Et flame. Jeg har det på dansk. Kom nu PvP mod mig. Jeg keder mig. Kom nu. Ej, nu er der en, der vil fight mig. Der er to, der almindeligt, der var Alex igen, der vil fight mig. Så bare lige kan få 5 ejgen havde han. Wow. Jeg dør også nu, tror jeg. Jeg har 3. Jeg tænker, at de kedelige forsøgerne er bare kigge. Ja, jeg har kun 3 liv. PvP! Det er fucking awesome at have ildspæksfør. Er du klar? Er I klar alle sammen? 3. Nej, har du slet din celle? Nå ja, det har du. 3, 2, 1, nu. Vi Bertha! Hype! Yes. Nej, vi har ikke noget gear, mand. Vi skal lige Kan jeg tage nogle kit? Ja, jeg kan tage kit hej, og derfor har jeg nogle tools. Der er en, der dropper kylling og alt muligt til mig. Kom altså til min. Kom. Godt, fordi jeg har en chance, hvis du vil have noget. Hvor er du? På vej til minen. Jeg ved ikke, hvor den er. Det er, når du kommer fra spawn, så er det bare lige ud. Jeg ser dig. Har du svært? Det var sgu dig. Jeg er hen ved minen nu. Og jeg køber snart pirat, så vi kan få noget enchanted og noget godt gear. Har du fundet vej? Ja, jeg døde. What? Nej, hvor er du noob? Hey man, det var en fuld jern og svær. Der er rigtig mange oppe i Bertha, der har godt gear. Ja, der er bare mega mange oppe i Bertha. Min økse lå der stadigvæk om min mad. Jeg er i gang med mine. Jeg vil bare gerne have skaffet en celle hurtigt. Jeg har fundet en ballon. Det var ikke den, jeg ledte efter. Jeg kan lige fange en ballon. Hvis du kan finde shoppen. Jeg har fundet et piratspil. Nå, så er du i skoven. Ja, skal man ikke også være det? Mine er ikke i skoven. Det er BM og vand. Øj, det lægger lidt nu. Ej, nej. Okay, her. Der er normal mine derovre.
Der er normalt mine derovre. Ja, kom ind. Mm. Jeg er god til at lave lydeffekter, ikke? Det der bliver et problem, tror jeg, det er at få det solgt. Clunix. Er der en ny staff, der er kommet på, der hedder Clunix? Clunix? Nej, der er ikke nogen staff, der hedder Clunix. Er det godt at finde lapis og sådan noget? Men det er bare til en chance, jo. Det er det eneste, man kan bruge det til. Kan man ikke sælge det? Jo. Men jeg tror bare ikke, man tjener særlig godt på det. Jeg ved næsten, hvor alle ting ligger, fordi jeg har været oppe i Berser før, på min en gammel account, jeg har haft. Så var det så meningen, du ville lave en second account, og nu spiller du kun på den. Ja. Og vil du gerne sige, hvorfor? For jeg kan huske min kode på den anden. Ja. Men når vi har minet lidt, så mødes vi hen ved shoppen, og så tror jeg, vi slutter det her af. Eller skal vi gøre det nu, så vi kan... Og så næste gang vi optager, så har vi fået fuld celle og alt muligt sygt noget. Ja. Okay, så mødes vi løber hen til shoppen. Jeg viser dig lige vej. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Her. Nå, nej. Der er rigtig mange, der står og camper shop. Ikke mere, det var der førhen. Lige før. Kom ind, hurtigt. Den der. Sælger hernede, den der shop. Wow. Man tjener godt. I må ønske, hvis man lige kan høre vores muse. Bare så vi lige kan hurtigt komme videre. Bum. Man tjener godt på lapis, men Ja, men ved mig får man 3 for 1. jeg får 6 for en. Så for en stack tjener jeg lige 384. Han er en stak. Ja, han står ikke lapis. Der er jo efter mig. Nej, der er jo bare mange, der står camper. For en iron kan man få for 20. Og den er ikke engang smeltet. Wow, ved mig fik man kun 5. Jo, jeg kan se dig. Jeg er i gang med at sælge. Jeg går lige F5, så jeg kan se dig bedre. Du står og klikker. Sådan der. Nu er det med. Skal vi først finde en celle til dig? Du har flest penge. Hvor mange penge har du? 345. Vi kan godt lige se, hvad cellerne koster. Ja. Fordi de normale celler, det er derhen. Kom. Du tjekker ovenpå, jeg tjekker ned under. I må undskylde lag, hvis der er lag her, og jeg kan ikke gøre for det. Kan vi cellerne? Ja, det er kun ved cellerne. Eller jo, du kan slå op til fejlen. Gider jeg ikke til, det tager så lang tid. Jeg kan ikke sige, om det tager lang tid, for jeg har ikke prøvet det endnu. Nej, jeg ved ikke, hvad man gør. Jeg gider til at finde en video på internettet, hvad man gør. Vi er begge to sådan rimelig dogne. Du er mest. Jeg løber lige igen. Jeg spotter lige øjenkrogen, der var en egen guy. Jeg løber hen og finder en donatortal til mig. Så. Ja, jeg har lige et spørgsmål her. Der er en krog i øjet. Ja, jeg er med. Det er sjovt. Kan. Jeg tror snart, at vi skal til at slutte episoden af. Ja, så mødes vi henne ved spawn, så du kan suicide. Suicide, ikke suicide. Kom nu, for YouTube skyld. Nå. Men jeg slutter den af nu. Der kunne I høre i chatten, Maldemus tryk egen live. Okay, så jeg vil sige tak for, at I så med den her video. Smid like, subscribe og skriv en kommentar. Så vil jeg sige, vi ses en anden gang. Farvel.